Hej alle sammen, velkommen til en ny video ude fra Copenhagen. Det er lang tid siden jeg har været her sidst, det er cirka en måned siden. Så jeg tænker, at i den her video vil jeg prøve at få genopfrisket og lige se om jeg kan lære nogle nye tricks. Nu prøver jeg at ramme den her boks. Smalle boksen plejer at være lidt stikket. Og så er det meget kort. Kommer lige rainbow rail op. Og så er der blevet til for en flat til den her flat. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal få genopfrisket lidt. Og tage den der. Den der kan jeg mærke, den skal man have med lav fart. Den ligner også, den er lidt ned på slutdelen. Nu må jeg se, om jeg kan få den. Jeg prøver at hoppe på, dreje mig 90 grader, sådan, så jeg kører baglæns med samlet skib på, og så hoppe ud 180. Jeg prøver at holde mig med i farten, sådan, så det er lidt nemmere at kontrollere. Der er problemet, at det var meget svært at stoppe rotationen. Man skal ligesom kramme skiene rundt om røret, sådan, så den stopper. Og så er det også sværere at hoppe ud, når du står, fordi du kan ikke dykke metalkanterne ned i røret for at selv dreje. Nu må jeg se, jeg prøver at tage lidt mindre fart, så jeg kan kontrollere rotationen lidt bedre. Nu må jeg se, jeg skal også prøve at komme ordentligt på. Der kom jeg nemlig det rimelig skævt på, som gjorde, at man bare ikke var ordentligt rundt og falder tidligere af. Der fik jeg den. Så skal jeg bare få fortsat den rundt til en 180 ud. Også lige få låst lidt mere ind på den, fordi jeg kunne mærke, at jeg drejede lidt fortsat og kun fik stoppet den med den højre ski. Men det kræver også en del lige at få drejet den rundt til en 180 til sidst, når du har stoppet selvfølgelig rotationen og lige få startet den igen. Nu prøver jeg at rykke op i solen og se, om jeg kan køre lidt der. Lige prøve at forklare hele den der flat down flat. Også grunden til at stadig stå i skibukser, selvom det sommer er, når du falder herude, så vil du ikke have noget af dit normale tøj gå i stykker. Og så er der også rimelig tynde skibukser, jeg har, så de varmer ikke så meget igen. Lige så snart du falder her, så får man rige sidebukser op og skiftet farve, så det bliver helt grønne. Så er det lidt federe at have nogle skibukser, man kan køre med, så bare godt kan tåle det. Nu må jeg se, om jeg kan holde mig lidt bedre på. Så var det helt nemmere, hvor du var rykket. Ja, jeg vil også prøve. Du prøvede også 2 på, ikke? Jo. Ja, men jeg tænkte også, det ville være meget nemmere. Jeg vil også lige prøve det. Ja. Det er sådan, de 180 er nemme, men de sidste 90. Ja, man lander altid sådan med benene mellem. Ja. Nu må jeg få lavet en 2 på. Så jeg drejer 90, og så 180 mere, så jeg lander med skibene bagved. Ej! Kom nu. Ja.
Jeg landede på den. Ja! Ja!